Oliver? Altså, hvad skal der ske? Hvad skal der ske, Oliver? Nu skal du høre. Jeg får lige fat en tandstik, ikke? Så når jeg har lavet en blodig tandrensning, så starter vi ind i soveværelset. Og vi er simpelthen i gang i et rigtig godt og grundigt pornoshoot. Så og jeg tror, det er vores første billede, det bliver noget med en pause, fordi vi er meget, meget udkørt, fordi det er et rigtig godt job at være pornostjerne. Sådan. Og det er noget, jeg tøser måske sidder og får lagt lidt make op. Og jeg sidder bare færdig. Ja, og måske lige sidder og ryger en smøg og sådan noget der. Og så går jeg ud, og så snærer jeg mig selv i spejlet. Så har jeg forestillet mig at hoppe på Mia-tøsen, og se om jeg kan få to brække tøser måske til at lave lidt med hinanden ude i badet. Og det er sådan, at vi løber. Det er der, Pia løber, og jeg jagter på nøgnen. Og så ringer vi til Ekstrabladet. Og når jeg så har siddet i en eller anden Istegade og rest inden for timer eller sådan noget der, så du kommer ind i billedet igen. Ja. Nej, men vi vender tilbage senere. Jump the fuck up, sir, trash, punk motherfucker, SB is here to rock ya, to be that conductor, so get the fuck up, punk the fuck up, sir. Og jeg vil gerne sige tak for i dag. Vi har haft et meget livligt show. Det var bare en hverdag. Og tak til The Rock'n'Roll Magazine, og så lukker vi ned nu. Jump the